Vær et lys midt i vanskelighederne. AP, gift 1929. I Apostlenes Gerninger fremstår Paulus som en af de mest prominente talere og apostle. Det er derfor, at vi ofte glemmer de andre navne eller kun nævner dem i forbifarten. Et eksempel kan være Starkus. Hvem er Starkus? Ikke synderligt kendt, han er kun nævnt 5 gange i Det Nye Testamente. Vi ved, at han var makedoner fra Thessalonika, og han rejste med Paulus på den tredje missionsrejse. AP, gift 204. Næste gang vi læser om ham, er i AP, gift 272, hvor han går ombord på et skib sammen med Paulus på vej til Paulus' brev til romerne på havet, læser vi, at Aristarkus og Paulus begge fanges i stormen på havet, som resulterede i skibbrud på Kreta. Sidste gang Aristarkus nævnes, er som fange sammen med Paulus i et romersk fængsel og som medarbejder for evangeliet, kol. 4:10 og Filemon 1:24. Næsten alle de gange Aristarkus nævnes, er det i forbindelse med lidelse for Kristus. Ikke noget populært emne i dag. Vi ønsker, at Jesus frelser os og giver os et godt liv, uden vanskeligheder og problemer, og gør os lykkelige, og så at slutmale himlen. Det er i virkeligheden ikke det, Jesus underviste sine disciple om, og det er heller ikke det, vi ser i Paulus eller Aristarkus' liv og tjeneste. Paulus skriver, alle, som vil leve et gudfrygtigt liv, i Kristus Jesu vil blive angrebet og forfulgt. 2 Tim 3:12. Langt de fleste af os vil ikke opleve forfølgelse og vanskeligheder, som Paulus og Aristarkus oplevede det, men vi må alle være villige til at stå for Kristus, over for vores kolleger, venner og andre steder, hvor vi er placeret, også når afvisning, misforståelser, mobning af vores tro kan opleves. Må vi være mennesker, midt i en travl hverdag, der genspejler, at vi har mødt og oplevet den Jesus, der forvandler i dag og derved være lys for andre. Jeg er verdens lys. Den, der følger mig, skal ikke vandre i mørke, men have livets lys. Jo 8:12. Lad mennesker opleve, at du har lyset, for at dele det med andre, midt i mørke, vanskeligheder og håbløshed. Tænk, hvilken noget det er af Gud, at vi må være hans sendebud, og til den døende verden gå. Kærlighedssæd fra Gud udså. Du er et af lysene, Gud har sendt ud i verden, hvilket LKYS har du med? Lyset Jesus i dig skinner klart, men han vil ud til andre. Hvis du elsker i mere end ord, gør en god gerning for andre, men forvent ikke tak. Søg din ære hos Gud, aldrig hos mennesker. Mennesker er som græs, der står i dag, i morgen kan det kastes i ilden. Sig ikke, hvad kan jeg? Jesus i dig kan og vil, hvis du tager det første skridt, tager han det næste. Hvis folk ikke vil tro dine ord, så lad dem blive knust ved din kærligheds gode gerninger. Elsk folket tilbage ind i Guds rige. Vær lys i dag. Amen.